Så i dag er vi i gang med live-rollespillet Nybyggerne på Stormøen. Det er et spil, der handler om, at 5 folkeslag er rejst ud til en ø for at grundlægge et samfund sammen. Men de har hver deres kultur, hver deres politiske holdninger. Så spørgsmålet er, kan de finde en fyrste og vedtage nogle love, der kan samle hele øen. Den fysiske ramme, det er efterskolen EPOS her på Als i Sønderjylland. Det er en efterskole, hvor vi bruger rollespil og simulationer, også i den faglige undervisning. Noget af det, som Erasmus Plus har muliggjort for os, det er, at vi har kunnet invitere ældre rollespillere med ned til vores efterskolerollespil her. Man kan også til at spille et rollespil, hvor det ikke bare handler om at slå på hinanden med sværd, men hvor det handler om at argumentere. Og det giver rigtig meget til vores elever, at man møder nogen, der har erfaring med at få en forening til at fungere, og måske bliver vores elever inspireret til selv at blive aktive i foreningerne efterfølgende. Den måde, man ligesom overbeviser de andre på, det er jo ved at komme med det gode argument, men det er jo også ved at engagere sig i hinandens spil, og de roller, folk spiller, og forstå de roller, som hinanden har, og den rolle, man ligesom har påtaget sig. Det giver et perspektiv på, at man kan godt være en, der tør tage ordet i en gruppe af 80 mennesker. Det synes jeg selv var skræmmende som teenager. Men ved at man gør det her i en legende ramme, hvor der er mindre på spil, så tør man nogle gange noget mere. Og det gør, at man så måske også tør tage det med sig efter spillet. Derudover så har vi fået støtte til at bruge det her projekt til også at lave et element af noget politisk brobygning. Jeg er selv ungdomspolitiker og er aktiv i Rød Grøn Ungdom. Jeg er her også for så i morgen at skulle lære dem lidt om det politiske landskab i Danmark. Så ligesom at bruge parallellen mellem rollespilspolitik og virkelig politik. Jeg tror, der er mange unge mennesker, der har sådan en fornemmelse af, at politik det er sådan noget, der ligger langt væk. Noget, som vi ikke har indflydelse på. Og netop ved, at man lærer at argumentere, så får vi faktisk nogle redskaber, der gør det muligt for os at kunne deltage i det politiske system. Og dermed så på en eller anden måde, så bevæger det politiske system sig faktisk tættere på os. Når man sådan kigger ud i verden, og især til USA, så bliver man mindet om, hvor vigtigt det er, at vi kan tale sammen på tværs af uenigheder. Og det er vi egentlig ret gode til, synes jeg, herhjemme, men det er noget, der er værd at værne om. Og der kan det at mødes i en legende ramme med politiske uenigheder, men som venner, det giver bare en anden dimension til fællesskabet.